Die Gott. Elle Freske. Jeg håber på, at vi skal vinde her. Det tror vi kan. Kender du nogen af modstanderne? Nej. Det gør du ikke. Hvad er det, du selv spiller for i klub? Jeg spiller for FK Viborg. På hvilken hold? U16. Elite der. Ja. Okay. Men hvor meget tror du, I vinder med? Siger? Vi vinder 2-1-0. 1-0? Ja. Ja, en god kamp til. Tak.